Så er det blevet tid til en lille banal video. Kender det, man er på en campplads og går hjem, og den til at tage pløkkerne op med, den er bare væk. Jeg har også prøvet det. Så står man nemlig sådan en plastikfætter, en metalfætter. Man kan bare ikke få dem op, og man vil hjem, og det regner. Så sidste år prøvede jeg det også. Jeg tog så i stedet en mest stort pløk. Så satte jeg så ned mellem to sten. Så er det bare ned. Så tænkte jeg, det må kunne løses, det her problem. Så tog jeg simpelthen med en hammer. Og slå den godt og grundigt ned mod stenen. Pillede den op. Og hvad havde jeg så? Lige pludselig, ikke den bedste, men en pløkkeoptager, der nok virker i en nødtørftig vinding. Der skal jeg ikke mere til. En lille tricks, og så er jeg jo godt på vej. Jeg vil i den forbindelse lige vise jer. Jeg var i til Hansen og købte en ekstra i dag. Den er fra til Hansen. 15 kroner. Håndtaget kunne godt være lidt længere, men den her fra Isabella, 40-50 kroner, ligger rigtig godt i hånden, men alligevel, vi vil godt spare penge. Og den her fra til Hansen fungerer faktisk fint. Men jeg synes, det her, det var de lille tricks, jeg vil vise jer. Hej.